når jeg ikke er her. Hvis jeg var væk, ville du være lykkelig. Jeg bryder sammen, når jeg ikke inviterer ind i dit liv. Du vil helst være fri. Du er mit hjerteblod. Velkommen. Ja, og hej. Hej. Sig hej til Lars og Kasper. Ja. Prøv at høre her. Ham med Jakob Baumgartner, du har med. Han kan altså spille guitar. Ja, hvorfor tror du, jeg har ham med? Jamen, hvor har du fundet ham henne? Jamen, ham har jeg faktisk fundet nede på Fatte Eskel. For, her i Aarhus? Ja, for 15 år siden. Vi har spillet sammen lige siden. Okay. Ja. Nå. Michelle, du skriver din egen sange. Ja. Og gør ting selv. Du minder mig en lille smule, og jeg har faktisk også mødt hende en gang, jeg lavede et interview med hende oppe i Aalborg. Du minder mig faktisk en lille smule om Bonnie Tyler. Ja, jamen det tager jeg som et kompliment. Og du ryger også smøger. Ja, nu må jeg ikke ryge alle cigaretter herinde. Jeg kan godt lide at ryge. Jeg spurgte Bonnie Tyler, hvad hun havde lavet, hvis ikke hun var slået igennem med Lost in France, som var hendes store hit. Så sagde hun, det er lige meget, så havde jeg spillet på et eller andet værtshus i Cardiff eller Swansea i Wales. Helt sikkert. Jeg har lidt fornemmelse af det samme med dig. Ja, jeg er så bare ikke kommet derop endnu. Jeg spiller stadigvæk. Du har ikke haft et store hit nej, endnu. Nej. Det kommer. Jeg spiller stadigvæk de mindre steder. Ja, ja, ja. Men der er lidt om det, at du fandt musikken, eller musikken fandt dig. Fordi du har haft en... Man kan gå ind på din hjemmeside og læse, hvor du skriver meget smukt om din baggrund. Det er næsten en roman. Ja. Man kan læse, at du har haft en du har haft mange bump. Nu snakker vi bump på vejen med de to herrer her, der er med til at skærpe en. Og det har du også haft. Ja. Dine forældre bliver skilt. Der sker ting og sager. Du har også tumlet rundt med forskellige mænd og så videre. Og prøvet forskellige uddannelser og din og datten. Ikke? Altså, du har i virkeligheden skaffet dig en hel masse stof til en masse gode sange. Ja. Altså, det der med skilsmissen, det har aldrig gået mig på. Okay. Jeg har aldrig forstået, når nogen var ked af, at deres mor og far skulle... Jeg tænkte altid, fedt.
Ja. 2 gange julegaver, 2 gange fødselsdage. Altså, jeg har aldrig... Og måske forsvandt der nogle spændinger fra hjemmet. Ja, er du sindssyg, mand? Ja, ja, det er blevet meget bedre. Altså, ja. For mig synes jeg, det er fedt. Altså, okay. At have både mor og far. Og, altså, jeg synes, det er bedre at være glad ved at få sig, end at blive sammen. Mm-hmm. Du er født i Torsager, ja. På Djursland. Nærheden af Mørke og Rønte. Sådan, ikke så langt fra Aarhus i virkeligheden. Nej. Man kan hurtigt komme på hjemmebane derude. Mm-hmm. Men på et tidspunkt, så gør du nemlig, nu snakkede jeg, det er ikke tilfældigt, at jeg snakker Wales. Nej. Cymru, som er det walisiske navn for Wales, fordi du tager til Wales, ja. Og bor hos en forbonde, ja. I Wales. Og det var ikke nogen succes. Prøv lige at fortælle den historie. Nej, det var det ikke. Jeg var lige kommet ud af efterskole. 16 år gammel, og skulle have et arbejde, fordi jeg ville ikke gå på gymnasiet og sådan noget. Jeg ville være skuespiller på det tidspunkt, ja. Så jeg skulle egentlig slå tiden ihjel til jeg blev 18. Og jeg havde haft alle mulige jobs, og jeg blev fyret og gik selv, og jeg kunne slet ikke finde ud af at arbejde. Og så sagde min mor, nu har du 1 uge til at finde et arbejde. Hvis du ikke finder noget, så finder jeg noget. Og så kiggede jeg avis, og så var der sådan en lille notis, hvor der stod, forhyrte søges til forfarm i Wales. Tænkte jeg, yes, det tager jeg da. Og så ringede jeg derover. Og så 3 dage efter, så tog jeg til Wales med en kuffert. 16 år gammel. Og det var så alt det der fantastiske, han har sagt, det var det bare overhovedet ikke. Det var en mand, der levede inde i hans hoved. Der levede han i år 1800 eller et eller andet. Der var ingen elektronik. Det sengetøj, jeg sov i, har ikke været skiftet i årevis. Der var mug, der var svamp, også på maden. Altså, det var pisseulækkert. Det skete ikke i The Diners. Det håber jeg nok ikke. Så får du meget sur smile. Du kunne ikke engang gå i bad, fordi badekar fungerede ikke. Nej, det var så ulækkert. Altså. Og så havde han en kone, eller en kæreste, en gammel dame, der boede ved ham, der bare lå i sin seng og pissede sengen. Så der var sådan en stank af pis også. Altså, det var bare så ulækkert. Og kom der som 16-årig forkælet tøs, ikke? Og så skulle jeg arbejde med de får der. Det var sådan noget med, at vi skulle tage hans får og kaste dem ned af skrænten. Det er alle dem, der var døde, de blev bare smidt ned af skrænten. Altså, alt var bare ulækkert, altså. Ja, og så skulle jeg arbejde 16 timer om dagen. Det er altså hårdt. Og oven i købet, så brød han sig ikke om unge danske piger? Nej, han synes danske piger var nogle forkælede luder. Altså, der var kun én. Jamen, det var sådan, at de var billige. Det var det ikke ordet. Billige. Cheap girls. Ja, hvad hedder det? Jamen, så efter ikke så lang tid, 8-10 dage, så gjorde jeg simpelthen så meget modstand, at han fik mig over på nabogården. Så kunne jeg komme tilbage, når jeg blev god igen. Så brød jeg så sammen derovre og sagde, jeg kan ikke være ved ham. Og sådan og sådan. Og de kendte ham. Vi sagde, nej, det er også forfærdeligt. Og så fortalte de, at der havde været mange år arbejde ved ham, og de var alle sammen flygtet derfra. Ja. Altså, man fik jo heller ikke løn. Det blev man jo lovet, ikke? Men altså, der var ingenting, hverken vådt eller tørt. Jeg spiste ikke det mad der. Altså, det var simpelthen bare fuldlækkert. Så kom jeg over og boede med en sød familie. Ja, så fik du faktisk en god oplevelse i Wales. Ja. Du har lige været i Wales for nylig. Ja, for tredje gang. Igen, så du har altså en connection med Wales. Men der er masser af god musik derover. Manning Street Preachers er fra Wales, fra Cardiff. Manning Street ligger lige bag ved Millennium Stadium. Men det er en anden historie. Ja. Du kommer hjem, du tumler stadigvæk lidt rundt med uddannelse osv. Og så på et tidspunkt, så får du et rengøringsjob ude i feedbackstudierne. Ja. Og det giver dig noget. Jamen, altså, der kommer du tæt på musikken for alvor. Ja, altså, jeg har jo spillet nogle år der i forhold. Ja. Jeg har jo spillet altid, men musikken, det var altid noget, jeg så som hobby, fordi jeg troede, jeg skulle være filmstjerne. Ja. Det kan du også nå endnu. Du ser på Trine Dyrholm, ikke? Ja, det er rigtigt. Hun har så også været fremme mange år. Jeg tror, jeg tror sgu ikke, det er mig. Man skal også kende sine begrænsninger, og jeg tror ikke, det er mig. Men det kan jeg mærke, det er musikken. Det er mit kald, og det var det også, da jeg var ringer og stadig ude i feedback. For jeg mødte simpelthen så mange folk derude, inden for branchen og sådan noget. Det var også sige, at stadigvæk den dag i dag, når jeg så møder folk, så jeg husker altid, hvordan de behandlede mig, da jeg var rengøringskone. Aha. Altså, det var faktisk ikke alle, der var lige flink. Så det, ja, det var egentlig rart at se bagsiden af medaljen til at starte med. Og det er ikke sådan, drenge, er det ikke sådan lidt en klassiker, det der med, at man skal huske at være sød mod dem, man møder på vejen op, fordi det kan være, man møder dem igen på vejen ned? Jo, det er sandt. Vel, de fleste møder så ordene, men de skal give godt råd, ikke? Ja. Altså, det er det vil jeg sige, det har jeg også gjort. Altså, ja. Og det synes jeg bare, det var... For mig, der virker det bare som om, det er den rigtige vej op. Det er at spille sig op, for jeg har spillet tonsvis af værtshusjobs. Ja. Altså, indtil faktisk for, hvad er det, 15 år siden, var jeg... Fik jeg lov til at komme med Allan Olsen ud at spille. Ja. Og han gav mig simpelthen et godt råd. Han sagde, det er skide godt, du har lært det, du har lært det på den rigtige måde. Men
du skal også stoppe nu. For hvis du fortsætter med at spille de der værtshusjobs, så kommer du ikke videre. Nej, altså, så bliver det en slags holdeplads, hvor man holder, man tjener tre gange om ugen, og så udvikler man sig ikke som sanger og sangskriver. Ja, og så sagde han også, og så drop det kopi der. Hvis du skal noget, så spil dit eget. Du skal spille dit eget. Jeg så jo fuldstændig op til Nosen, så jeg slugte jo alt, hvad han sagde, og gjorde det. Og det er simpelthen ham enormt taknemmelig for i dag. Altså, ja. Jeg synes, jeg er blevet for gammel til at sidde på værtshus. Mm. Der går ikke ret mange år, inden mine unger begynder. Du har også tre børn og sådan noget. Ja, når de begynder at gå i byen, så har jeg sådan lidt, de skal ikke se deres mor sidde der med en whisky ved halvfuld kl. 2 om natten og spille på et andet værtshus. Det har jeg ikke lyst til. Det slider for hårdt. Ja, det synes jeg er hårdt. Det har jeg prøvet. Du får så mulighed for at lave en plade produceret af Flemming Rasmussen i Sweet Silence-studiet. Ja. Og det giver dig også et løft, at nu er det lige pludselig på dine egne præmisser. Ja, det er, jamen, det har jo været. Altså, jeg har jo lavet 5 plader, ikke? 5. Vidste I godt det? Nej. Hvad hedder det? 5 plader. Den sidste var jeg bare enormt glad for, fordi det var et pladeselskab, som jeg havde det rigtig godt med, og Flemming. En legendarisk plade. Jeg tror, han har produceret over 500 danske albums mindst. Mindst. Altså, han har været med på de største af de største. Så, og så var han bare så jordnær og flink, at det kunne jeg bare. Det var bare en plade, jeg var rigtig, rigtig glad for. Mm-hmm. Ja. Hvad så nu? Nu bliver det snart sommer 2016. Du har ikke noget nyt, men du arbejder jo stadigvæk med sange hele tiden. Ja, jeg skriver hele tiden. Jamen, jeg har faktisk tænkt mig, fordi sidste år bestemte jeg mig for, at 2016 skal være det år, jeg får en kæreste. Og det fik jeg også 2 gange, men det gik så over igen, lige inden nytår faktisk. Så i år har jeg faktisk bestemt mig for, at jeg vil have et sjovt år. Jeg skal ikke have nogen kæreste. Jeg vil have det sjovt. Jeg vil ud og spille en masse musik, og så vil jeg faktisk prøve fest. For det har jeg ikke gjort i mange år. Det er sådan 1-2 gange om året, jeg får lov til at give den gas. Mm-hmm. Og så har jeg bare tænkt mig, at i år skal være et sjovt år. Hvad er det sjovt? Men det kan jo også give dig noget. Det kan jo give dig noget frihed til at inspiration. Altså, hvordan fungerer det hos dig, når du begynder at arbejde med en sang? Hvad kommer først? Jeg vil sige, det er jo mænd, der inspirerer mig. Forhold, affære, one night stands, hvad det nu end er. Det har altid været min inspirationskilde. Altså, spillet mellem mænd og kvinder? Ja, det er det. Altså, det er jo ikke alt, jeg synger om, som er fuldstændig mig, men det er noget, som mange kan identificere sig med. Mm-hmm. Jeg har sådan lidt, for hver mand, jeg møder, kommer der altid et eller andet sang ud af det. Og så i stedet for at gå og være negativ... Så det næste, det bliver en dobbelt LP? Det bliver et dobbelt album? Måske. Nej, nu bliver det nok... I år skal jeg ikke have nogen her, for. Nej. Så det skal bare være... I år skal du bare slappe af og nyde at være Michelle, og have lov til at pleje dig selv lidt. Og prøve at have det lidt sjovt igen. Jeg synes, de sidste 10, 12, 13 år er gået meget op i, og også at skulle være mor. Og det er jeg jo stadigvæk, men jeg savner at have det sjovt. Altså, jeg savner at give den gas, altså... Det skal du have lov til. Og få lov til tema. Fuldstændig åndssvagt. Ja.